Tusind tak for støtten her de sidste par dage. Vi har fået næsten 100 subs på hvad? 2 dage, tror jeg. Og venner, det må I rigtig, rigtig gerne blive ved med. Så rammer vi 27.000 subs, inden I overhovedet kan nå at sige et eller andet fis. Men i dag, der har jeg en video til jer, og det er en squat-builder, og så er der selvfølgelig noget gameplay i slutningen af videoen. Og det er simpelthen, fordi vi er i denne weekend blevet udfordret til at spille VL med et fuldt danskerhold. Igen, så skal vi have 16-4 med holdet, og jeg vil sige, der er ikke så mange gode danskere i spillet lige nu. Der er nogle okay nogen, men jeg tror, at hvis vi nok kom forbi Team of Season, så ville der måske være lidt mere. Men hey, det kan jo være, at jeg bliver udfordret igen til den tid. I dag, der skal I se på det hold, jeg har lavet, og så skal I selvfølgelig se de første 5 VL-kamp. Og hvis I så vil se, hvordan det egentlig gik med det her danske hold, så enten gå ind på Twitch, hvor jeg streamer det live, og ellers så følg med på Road to Glory-serien, hvis man kan sige det. Så jeg vil nok huske at smide videoen like, hvis I godt kan lide, at jeg laver de her udfordringer. Husk at subscribe til kanalen for at få mig op på de 27.000 subs, og lad os bare komme i gang. Og vi stiller op i en 4-3-3 op på målmandspositionen. Der vil folk nok tænke, det er logisk, at du har købt Schmeichel moment. Selvfølgelig har du det, men det har jeg faktisk ikke. Jeg har Sønneke på kassen, og det er Kasper Schmeichel, fordi jeg har egentlig spillet ret mange kampe med ham, og jeg synes egentlig, at han er meget god. Og jeg synes ikke, der er stor nok forskel på de forskellige målmænd til, at jeg vil bruge coins på Peter Schmeichel, desværre. Så jeg har altså bare valgt at gå med den normale Schmeichel. Og i CB's, der har vi en af hans, hvad skal man sige, liga-kollegaer, Andreas Christensen. 18 kampe. Jeg har til gengæld spillet mange flere kampe med ham, fordi jeg havde ham faktisk købt på et tidspunkt, indtil jeg pakkede ham låst i en partybag. Men ingen tvivl om, at når man kigger på mit midterforsvar, forsvaret generelt måske faktisk, så er det noget af det bedste på hele holdet, fordi AC er den ene CB, og den anden CB er Simon Kjær selvfølgelig, og rent statsmæssigt så minder de egentlig sådan okay meget om hinanden. De kan sådan lidt det hele begge to. Simon Kjær har lige 20 mere i skud, men det bruger de jo ikke så meget, så det er simpelthen vores, vores defensive gardering hernede. Det er de tre her. På højre bakken har vi selvfølgelig Joachim Mæhle, Prinskemælen, som vi også har spillet utallige mange kampe med. En af de eneste tradable spillere, vi har i klubben. 169 kampe, og han er stadig meget god, synes jeg. Specielt på sådan et hold her, hvor der ikke er så mange gode spillere, der shiner han lidt igennem som at være en af de bedre. Så velkommen til holdet Mæhle. Venstrebakken, der var egentlig ikke så mange muligheder. Jeg kan dårligt nok huske, hvem der spiller venstreback for landsholdet. Er det ikke sådan? Nej, det er jo Mæhle, så det er jo klart, at han ikke er der. Men Robert Skov, manden. Robert Skov, hvis I kan høre den sang fra lidt til lægterne, så er den mega grineren. Ikke det bedste kort i hele verden. 72 i alle stats minimum. Det er egentlig rimelig godt. Venstrebenet 1,85 høj, stabil højde. Han gør det okay. Jeg har ikke sådan lagt så meget mærke til ham endnu, men det kan jo også både være positivt og negativt, fordi jeg har ikke lagt mærke til, at han har lavet nogle fejl. Så Robert Skov, han er altså en del af holdet. På den centrale midtbaneposition, der har vi Thomas Delaney, næsten hooligang, 76 skud, hvis den lige kom op på 80, så var vi altså ved at være der. Jeg må sige, han hænger lidt i bremsen, Thomas Delaney, synes jeg. Han kan egentlig ikke så meget, han har fine stats, og hvis han, jeg tror egentlig, han ville være god som CB, men som CM, som jeg jo egentlig spiller ham, der mangler der en lille smule. Men igen, han skal bare være der, han er en ganske fin spiller, han er måske bedre end den anden spiller, vi har på CM, men først og fremmest, så skal vi til holdets store stjerne, som desværre spiller på lav kemi. Og det er selvfølgelig Mikkel Damsgaard, ligger hernede som CM og får 7 kemi. 40 kamp, 20 mål, 9 assist, og han har været fuldstændig vanvittig. Det kommer I til at se i højdepunkterne, hvor god han egentlig har været, Damsinho. Ham er jeg i hvert fald rigtig glad for, at jeg har på holdet. På venstre bing, grunden til, at han spiller på lav kemi, det er fordi, at Darami har simpelthen mere brug for det her boost end Damsgaard. Så Darami har lavet 6 mål og 7 assist i 15 kampe indtil videre. Jeg ved ikke lige, hvorfor han har spillet 15 kampe, det må jeg indrømme. Men 4-stjerne skills, desværre kun 60-stjerne weakfoot, men rigtig vigtigt på det her hold at have nogen med 4-stjerne skills. Desværre ingen dansker i spillet, der har 5-stjerne skills endnu. Så Darami, han er altså på venstre kant. På Torben, brormand, der har vi købt, der har vi købt Laudrup, 4-4. 1,83 høj, middel work rate, har ikke scoret endnu for mig. 5 kamper, kun 7 assist og 0 mål. Jeg er meget skuffet indtil videre. Jeg er meget skuffet over Michael Laudrup. Jeg må indrømme, selvfølgelig, han er lidt ældre end de andre på holdet, men jeg synes stadig godt, han kunne gøre det en lille smule bedre. Han er rigtig fin til at aflevere. Jeg synes egentlig ikke, han er så god til at drible, på trods af, at han har 94 dribling. Han er ikke særlig hurtig, heller ikke særlig god til at skyde. Så helt generelt, efter de første 5 kampe, lidt skuffet over Laudrup. Men så er det jo godt, at vi har andre spillere, som kan gøre det lidt bedre. Højre kant, der har vi vores silverstar, Andreas Skålsen. Godt, vi fik lavet ham. 90 pace, 80 hurtighed, 75 aflevering, 73 fysik. Faktisk ganske fin spiller, ham har også spillet utrolig mange kampe med, selvfølgelig fordi han var en af de første silverstars, der kom ud. Men 20 mål, 10 assist i 81 kampe. Ja, det kunne godt være bedre, men sådan skulle det ikke lige være. Den sidste position, grunden til, at jeg gemte den, det var faktisk, fordi vi lavede en poll på min Twitch, om hvem vi skulle vælge på den sidste plads.
om det skulle være Jobbe, eller om det skulle være Rasmus Falk. Og på trods af, at Rasmus Falk måske var det bedre valg, så endte folk altså med at stemme på Jobbe. Så vi har simpelthen Jesper Lindstrøm på vores CDM, og 46 i forsvar, 59 i fysik, og spille ham som CDM, ja ja, det gør vi bare. Jobben, du bliver en stjerne en dag, men i FIFA lige pt, der er du altså ikke en stjerne. Hvis vi går over til mit rigtige hold, jeg kan ikke engang huske, hvad det hedder. Det hedder Dinamarca, så kan vi altså se, hvem der er på bænken. Der har vi nemlig også købt nogle spillere. Christian Eriksen, selvfølgelig. My boy fra Middelfart, Christian Eriksen, 5-star weakfoot, 4-stjerne skills, er ikke kommet ind endnu. Vi har faktisk ikke haft mulighed rigtig for at bruge vores indskifter endnu. Nikolaj Wallis har dog kommet ind i to kampe. Rigtig, rigtig fint sølv-informkort her faktisk. Kunne sagtens komme i startopstillingen i stedet for Andreas Skov Olsen. Men fordi Andreas Skov Olsen får fuld kemi, så har jeg altså valgt at gå med ham. Andreas Poulsen, selvfølgelig. My man på bænken, selvfølgelig også. Michael Ure, 89 pace. Joachim Andersen, man of the match. Hvorfor ikke? Han er låst. Så Mikkel Hyllegaard, jeg skulle selvfølgelig have et eller andet OB på bænken. Det blev altså lige Hylle. Og den sidste mand er endnu en middelfart dreng. Rasmus Falk, 4-stjerne, 4-stjerne, 85 pace. Jeg forstår faktisk ikke, at jeg ikke har fået fået plads til ham her på holdet, fordi ja, hvis vi kigger på deres stats, så kan man godt se, hvem der er den bedste spiller i FIFA i hvert fald. Så men Rasmus Falken kommer til at få masser af spilletid, fordi jeg elsker Falken. Og rent opstillingsmæssigt, som I kan se her, så har jeg altså kun lavet en. Og den er meget simpel. 4-3-2, balanceret offensiv løb. Med Damsinho, Laudrup på toppen, Andreas Goulsen, Darami i kanterne, Delaney, Jobbe på CDM's, og så forsvaret giver sig selv. Træk ud på kanten, kom ned bagved, blive fremme på to angriber. Kom tilbage på forsvaret, så ind i feltet på de to kanter. De to defensive midts, ikke andet end dæk kanterne fri rolle, og så blive tilbage på baksene. Og ja, så må vi egentlig se, hvordan det ender med at gå. Jeg håber selvfølgelig, at jeg kan få 16-4. Men ja, det har været nogle ret svære kampe indtil videre, det kommer jeg også til at se lige om lidt. Men jeg håber selvfølgelig på det bedste, så tune ind på Twitch og se med i løbet af weekenden. Eller husk at se den Road to Glory episode, der kommer ud mandag eller tirsdag for at se resultatet. Men nu er det ellers bare tid til highlights. Damsinho, første mål, og han quitter. Quitter han virkelig på 1-0? Sygt, 1-0. Let's go. Hvad med nu? Ej, er det ikke unfair, eller hvad? Gutter, hvad siger vi til sådan et hold der? AC! Det hedder han ikke, han hedder AS. ASO. Vi kalder bare alle, der hedder Andreas, dem kalder vi bare for AC. Også selvom de ikke hedder noget med C til efternavn. Øj! Damsinho, 2-0. Sygt, Rage Quit, yes! Kom nu! Sådan, gutter. 2-0. We move. Ej! Grænsen! Leipzig! Hvad er det for et hold? Fy for delen. Nå, kom nu. Jeg tror på, at vi tager imod, hvis der bare går i straffe. Det ved jeg fandme ikke. Damsinho, han gør det! Dribler sig igennem hele feltet. Nu skal der bare time wastes. Eller det vil sige, jeg skal prøve at få ham til at sætte pres på, måske. Og så lige en dragback, fordi det laver man jo ikke mere. Ej, hvor flot. Mister. Darami! Vi gør det! Darami! 2-0! Fuck, jeg skal tryhard meget i den her weekend. Det er jo altså, det er jo mod alle modstandere, der skal tryhard syg meget, for at man kan få et resultat. Ej. Jeg hader det spillere. Skal vi lige have en enkelt at gå hjem på? Darami. Til hylde. Ej. Darami. Til hylde. Og der er den. Mikkel Hyllegaard. Gør det. Til 3-1. Bronzespilleren. 59 rated. Let's go. Det var også det, jeg skrev til ham om Committed Gamer. Jeg skrev, når man var bagud, så blev man nødt til at sætte pres på. Ja da, Damsinho, 1-0 mand. Kom nu, vi er varme. ASO. Andreas Skov Olsen, venner. Hvor er det sindssygt. Momentum. Momentum changing. Jo. Yep. Yep, 3-0. Mikkel Damsgaard, vores kæmpe stjerne, mand. Laudrup. Til Dams, og så står der også 4-0, og det bliver et rage quit, gutter. Nu smækker vi. Nu er vi i gang. Er det rigtigt, HT? Altså på YouTube, eller hvad? Altså havde jeg boet i lejligheden, jo, så kunne det godt være, at jeg ikke streamede og lavede video hver dag, men efter jeg har flyttet, så er jeg nødt til det. Hver krone betyder noget. Hvad?
Første mål, vi indkasserer, så... Nej, det er det ikke. Men det var da godt nok et lortemål. Kasper Schmeichel, der lige vælger at være usynlig. Åh, AI-blok. Ej! Du laver ikke to AI-bloks der, mate. Der, den tager du ikke, da. Damsgaard igen. Altså, Damsgaards finesse, det er seriøst ærligt et af de bedste, en af de bedste finesser i spillet. Det skider jeg fandme på. Hold kæft, det er godt, mand. Dams! Og AI-blokket går for en gang skyld med os. Det vil sige, at han får den AI-blokket, men den går ind alligevel. Dams senior, altså uden ham, no chance. Han minder lidt om Neymar i sidste weekend. Og det var altså alt for den her video, venner. En lille squat-bælter og lidt highlights. Vi er 5-0 med danskerholdet. Det er gået over al forventning. Mikkel Damsgaard, han carry os igennem hele muligheden. Selvfølgelig forsvaret også rigtig godt, det må vi ikke glemme. Men i hvert fald, hvis I har set med her så langt, så selvfølgelig at smide videoen et like, subscribe til kanalen, hvis I er ny, og ellers så ses vi altså bare næste video.